Mit navn er Bodil Johansen. Jeg arbejder som socialrådgiver i familieafdelingen i Frederikshavns Kommune. Jeg sidder i baglandet på Sæby Rådhus. Derudover så arbejder jeg som socialrådgiver i dagtilbud, hvor jeg er tilknyttet 15 børnehaver plus de dagplejere, der er i samme distrikt. Det igangsatte man. Det er en udspring af et projekt, Servicestyrelsen startede tilbage i 2010, hvor man som forsøg ville gå ud og ansætte socialrådgiver i børnehaver, for at se, om man kunne opnå et større samarbejde, om man kunne være forebyggende og have en tidligere indsats. Det indeholder, at socialrådgiveren sparer med pædagogeren, socialrådgiveren har samtaler med forældrene, socialrådgiveren deltager i konstruktive samtaler, socialrådgiveren kan også i enkelte tilfælde være ude og observere nogle børn efter anmodning fra pædagogeren. Jeg tror, efter at det her projekt jo har kørt tilbage siden 2010, så er man ved at finde ud af, pædagogerne ved at finde ud af, hvad de kan bruge socialrådgiveren til, og det samme er forældrene, fordi vi oplever i hvert fald, at det bliver brugt mere og mere ude i institutionerne, og der er flere og flere forældresamtaler. Jeg har cirka en gang om ugen. Det er fordi, jeg kan rigtig godt lide at arbejde ud fra et anerkendende tilgang, en forebyggende tilgang, hvor man ligesom kan komme ud og hjælpe med til, hvis problemerne lige pludselig tårner sig op, at man ligesom får skabt et overblik. Det er både blandt personale og blandt forældre, sådan at man kan komme videre derfra. Og jeg kan også rigtig godt lide at arbejde anonymt. Det vil sige, at de samtaler, jeg har med både pædagoger og forældre, de er anonyme. Og de bliver ikke registreret nogen steder, så det vil sige, at min myndighedskasket bliver lagt hjemme på kontoret, når jeg tager ud i børnehaveren og dagplejen. Det er et meget større samarbejde imellem personalet og familieafdelingen. Det har også givet, at forældrene kan komme, hvis de har brug for det. Altså man kan tale med en socialrådgiver rimelig hurtigt, i forhold til hvis man skal ned igennem vores system nede i familieafdelingen, så kan der være noget ventetid. Men man kan tage på tingene her og nu. Socialrådgiveren kan kaldes ud i børnehaveren til en hurtig forældresamtale, og det er virkelig været en gevinst. Og pædagogen kan kalde socialrådgiveren, hvis man ikke lige har en aftale den dag, om man kan møde op hurtigst muligt, og det gør vi selvfølgelig.